Dengang for længe siden i oldtidens Grækenland oplevede man en gylden tid med mægtige guder og fantastiske helte. Og den største og stærkeste af alle disse helte var den mægtige Herkules. Men hvad skal der til, for man er en rigtig helt? Ja, det er vores historie her. Hør lige ham! Han får jo historien til at lyde som en græsk tragedie. Hold fri, kammerat. Vi overtager herfra, skat. Værsgo, piger. Vi er muserne. Kunstens gudinder og forkyndere af helte. Helte som Herkules. Skat, du mener Herkulækkerbisken. Han skulle ikke løbe mange gange rundt om min søjle. Vores historie begynder faktisk længe før Herkules. For mange evigheder siden. Da moder jord var ung, var hele kloden gået i chok. For nådesløse, grufulde titaner gik der nok. Det var et rædsomt sted, med et forfærdeligt rod overalt. Ja, alt var kaos, jordskælv og vulkaner, kort fortalt. Sådan, min tø! Og bag den kom så søvs, den største græske gud, et lys sortnede ind og smed dem ud. Et syn har stanset rod og kaos ganske let. Så her var gospel en hyperaktiv fyr fra alt til selv. Og det er klart som blæk. Yeah, baby. Søvs ændrede helt historisk gang. Det er lige så sandt som det bliver sunget i vores gospelsang.